Når man tænker over det, hvorfor er det så egentlig, at julemanden er så central for december måned, for julen? Altså, jeg har jo været her i 4 generationer, jeg fylder faktisk 446 år den 24. december. Det er jo Skål! Det er jo ikke. Skål, ikke? Det er jo Jesus, man fejrer. Det at være julemand kræver jo et stort hjerte. Hvordan har du det egentlig med, at du ikke får givet gave ud til dem, der måske allermest trænger til det? Hvad sker der, julemand? Skal du ud og handle, ikke? Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells. Det her, det er fucking godt juletræ. De er som... Det er okay. Kæft, mand. Og så de bøssetræerne. Ud den først, hva'? Ja. Skal lyde? Hallo? Så kører vi. Du kan ikke følge med, mand. Julemand, hvad skal vi nu? Skal der have noget sol? Boys. Det må blive den her. I gider at tage her. Julemand, hvor lang tid skal vi så stå og vente? Det kan godt tage 20 minutter. Så. Vi ses. Så er jeg tilbage, hva'? Vi skal have en pils. Jeg skal drukke noget øl, du. Der er også kun jul en gang om året, ikke? Hele året. Yes! Skål! Ja, skål. Julemand. Hvad føler du egentlig? Altså, hvad for en følelse kommer der op i dig, når du ser et lille barn, der får en gave, lige den gave, han har ønsket sig måske? Hvornår, Ej, jeg gider sgu ikke rigtig mere. Men, Jeg har bare ikke lyst mere. skal vi stoppe interviewet, eller hvad? Jeg skal... Jeg kan ikke mærke mine fødder længere. Jeg skal sove. Okay, Julemand. Okay, så stopper vi. Så bare det sidste spørgsmål her, inden vi er færdige. Lige på falderæbet, ikke? Ja. Så skal jeg også. Så skal vi videre. Ja, Skal vi videre? så okay, så går vi. Så var jeg bare lige nødt til at høre dig. Vi skal lige have en sidste skål, ikke? Gutter! Ja, okay. Fremragende! Vi er jo ikke færdige nu. Nej. Skål. Okay. Bare lige så lige Og sige. tak for ølene. Ja. Bare tage. Godt lide. Julemand, en kommentar her til sidst. Så jeg må nok indrømme, at ud fra det interview, vi har haft med dig, der føler jeg ikke rigtigt, at du sådan lever op til den generelle holdning og opfattelse af, hvad julemanden han måske egentlig står for. Du har fordrejet sandhederne, du har drukket øl under hele interviewet, du har skabt dig åndssvagt, og til tider har du endda faldet i søvn, og så er du ikke tyk. Hvad har du egentlig at sige til det? Jeg tænkte jo nok, en reporter som dig ville skære lige til benet, ikke?
Så jeg har forberedt mig en smule. Jeg har skrevet på papir her, at altså, jer derhjemme, du reporter, og jeg synes måske godt, at I kunne tænke på, at jeg som Jesus ligesom har et kors at bære, og at så vi mennesker kan fremstå guddommelige i jeres handlinger, så kan vi guder altså også fremstå menneskelige og begå fejl. Jeg synes måske lige en lille... I dagligdagen tror mange af jer mennesker ikke på mirakler som Jesu og jeg, men I forventer alligevel dog, at vi kaster mirakler hed og leder, ikke? Og alligevel så får vi skylden, ikke? Det er os, der får skylden for... ikke? Jeg synes bare, at I bør tænke på, at i bund og grund, så er jeg meget som jeg. Og derfor kan vi jo godt være søde ved hinanden. Især op til jul, ikke? Ja. Og når jeg kommer til alt, ikke, så er jeg jo bare et menneske, ligesom jeg. Bare lidt sejere, ikke? God jul. Ej! What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells and jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun!